Ja, velkommen til vores bevis på sinusrelationen. Vi starter først med at skrue formlen op for sinusrelationen, som er lille a i sinus store A i parentes er lige mod b sinus store B er lige mod lille c sinus store C. Altså den vil se sådan her ud. Vi ved, at jeg har en trekant her, hvor vi ved, at store A er her, store B er her, og store C er her. Så har vi et lille A herover og lille B herover og lille C herover. Vi ved, at vi skal lave en højde til bredden streg, hvor vi ved, at den er vinkelret, altså at den er 90 grader. Det kan vi se her. Og det kan vi se her. Yes. Som Mohammed han nævnte, så har vi jo en trekant, altså således her ud. Og der skal vi beregne højden til B. Så det vi gør, det er, at vi ligesom halverer den, så den kommer til at se sådan her ud. Og så skal vi have højden til B. Og så skal vi, og så har vi lille a her og store B her. Og så har vi D hernede og C her. Og det vi så gør, det er, at vi bruger sinusrelationen, så den hedder sinus til C. Den kommer til at se sådan her ud. Sinus til C lige med højden til B divideret med A. Og så skal vi så gange med A på begge sider, for det er bare noget vi skal gøre. Og så er den sinus til C lige med H B divideret med A gange A. Og dernæst så går A'erne ud med hinanden, så den hedder, eller A'erne går ud med hinanden på den her side, så den hedder bare A gange sinus til C lige med HB. Jamen så har Frederik lige lavet den her side, så til den her side af trekanten, hvor vi er sådan her, hvor der også er en ret vinkel. Og som Frederiks var en modstående kvateter var her, så på den anden side er det herovre nu. Så hypotenusen er spejlvendt på den anden side herovre. Så herover har vi C, B og D. Så det hvor vi kommer ind igen, hvor vi skal bruge den her. Sinus A, stort A, lige med HB divideret med C. Og så efter skulle vi gange den med A på hver side. Ligesom derovre, der er en gange bare med C, men nu er det vi ganger den med A på hver side. Så siger A gange sinus C gange A. H B divideret med A gange A. Så nedenunder, fordi vi er gået ind med sig selv herover, så slutter vi bare med A gange sinus C HB. Og det var så den anden side af trekanten. Her har jeg tegnet to ensvinklede trekanter. Det vil så sige, at de har de samme vinkler, men vidt forskellige størrelser. Og det er så her, vi gør brug af skalafaktoren, som er K lige med A1 divideret med A, lige med B1 divideret med B, og lige med C1 divideret med C. Og det er så her, at vi gør brug af den her. Så vi kan tage den lille trekant, og så kan vi gange med K, som så gør, at vi har de samme vinkler i den store. Og hvis vi tager den store og dividerer med K, får vi de samme vinkler som den lille trekant.